P.C. Skovgaard har malet den danske bøgeskov i maj, når bladene lige er nyudsprungne, hvor skoven er allermest lysest og friskest og mest dragende. Han har skildret skoven som sådan et fredeligt sted. Træerne står ranke og indrammer scenen. Det kan minde om sådan en hellig hal, en katedral. Og det er et sted, hvor mennesket har sin plads i naturen. Der er trygt at være, men det er tydeligvis naturen, der sætter rammen for mennesket. Og det siger meget om den tids opfattelse af mennesket og naturen. Springer vi 50 år frem i tiden, så er det en helt anden opfattelse af dette forhold, når vi ser på Willumsens billede af en bjergbestigerske. Her har mennesket taget herredømmet. Hun behersker naturen.